Hej! Det er Lise og Sara. Ja. Vi skal lave et oplæg om hinduismens vigtigste guder. Og vi har, vi har så dermed valgt at have om Shiva, som er, hvad var han, den tredje største gud? Anden største gud. Lige efter Vishnu. Lige præcis. Og Shiva er den tredje gud i treenigheden, og han er ødelæggeren. Men det er ikke i negativ forstand, fordi at der skal noget, der skal gå til grunde, for at noget nyt kan opstå. Ja. Og han er både ødelægger, men han er også livgiver. Og så er han også asket, men også repræsentant for den seksuelle energi. Ja, så han er sådan nogle modsætninger. Yep. Gå videre med det. Bare sig det ikke. Ja, Shiva er en del af den hinduistiske treenighed, der også omfatter Brahma og Vishnu, og som repræsenterer de kosmiske processer, skabelse, bevarelse og tilintetgørelse. Og Shiva er også en genskabelse og frugtbarhedskraft, som ofte fremstilles med filtret hår, der symboliserer askese, og en krans af slanger og en træfork. Han fremstilles ofte dansende, ligesom hans kosmiske dans. Ja. Ja. Hans kvindelige partner er Parvati, og de har en søn, Ganesha, den der elefantgud. Ja. Godt. Så er der det her med at Shiva, der var den. Ja. Godt. Han har et tredje øje, og det vil vi lige forklare lidt om, fordi at det er et fysisk tegn ved Shiva, og det kaldes hans vertikale øje. Og historien bag det her, det var, at det stammer fra det, hvad hedder det nu, Mahabharata. Ja, det der skrift. Et skrift, ikke? Vi kan ikke lige udtale det. Ja. Og der står, lige op. En dag smuttede Shivas smukke kone Parvati, datter af kongen over bjergene, bag om Shiva og lukkede med begge sine hænder for hans øjne, så han ikke kunne se. Da hun gjorde det, blev hele verden omhyllet i mørke, og alt levende blev bange, da universets hersker havde lukket for sine øjne. Men pludselig opstod der en massiv tunge af flammer på hans pande, og et tredje øje var blevet skabt for at give lys til verdenen. Så sådan opstod Shivas tredje øje. Ja. Ja, så er det der karakteristisk. Ja. Okay. Nogle af de karakteristiske tegn ved Shiva er, at han sidder på et skind fra enten en tiger eller en panter. At han har et antal slanger rundt omkring hals og skuldre. At hans hår er snoet op i en top på hovedet. Og han har en halvmåne på hårtoppen. Og Gangesfloden falder fra den øverste del af håret. Og han holder en træfork, som er symbolet på hans kraft. Derudover har han en hellig tyr, og han holder en tiggermunk skål. Ja. Ja. Vi har lige lidt om, hvad træforken betyder. Den kaldes også for Trishulam, og den er et symbol på de funktioner, som skaberen, opretholderen og ødelæggeren har. Og det er også et instrument, der straffer folk på det spirituelle og fysiske plan. Ja. Yes. Skal I sætte Nandi-tyren? Ja. Ja. Shivas tyr, den hedder Nandi, og det er en hvid tyr med en stor krop og med bløde brune øjne. Og dens pukkel ligner toppen af en snedækket bjerg. Og tyren, den symboliserer et lyst og et seksuel impuls. Og Shiva har det her under kontrol, efter han rider på tyren, og han er også selv den der seksuelle. Ja. Ja. Derudover så har Shiva nogle forskellige navne. Han er også kendt som Rudra, og i de vediske skrifter kaldes Rudra for mange navne. Han har i alt 1008. Ifølge Vishnu Puranam så opstod Rudra Brahmas pande, og hvor han delte sig i en mand og kvinde. Og Shiva repræsenterer energier fra begge køn.
hvilket ses ved hans manifestation som Ardahanarisvara. Der var en halv mand og en halv kvinde skikkelse. Ja. Derudover er Shiva også kendt som Nataraya, herskeren af den kosmiske dans, som han jo også tit er tegnet som. Ja. Og det er et symbol på rytme og lyd. Shiva han har så også de her forskellige navne, og der vil lige komme ind på, hvad de betyder, de forskellige navne. Shankara, det betyder, at han giver glæde, og Shambhu betyder glædens bolig, og Mashavarvarova er den guddommelige hersker, hvor de tre enigheder er i form af viden i Hana og viljen i Kaka og handling Kriya, som er koordineret, og jeg ved godt, jeg ikke siger det rigtigt. Og så er der Makakal, som er herskeren over død tid, og til sidst Yogi Raya, herskeren af yoga. Ja. Ja. Så har vi det der med, om hinduismen er en polyteistisk eller monoteistisk religion. Og der vil vi sige, altså, man kunne argumentere både for, at det var og ikke var. Hvis man kigger bare lidt kort på det, så vil vi sige, at det var en polyteistisk, fordi at der er troen på mange guder og sådan noget. Der er jo både Vishnu og Shiva og Brahman og sådan. Men man kunne også sige, at det er en monoteistisk, fordi at man tror ligesom på, at de alle sammen er en sådan. En. Ja. Og det er også normalt, at de så har en gud, de tror på. Det er jo ikke sådan, de udvælger en gud. Ja, nemlig. De udvælger en gud. Ja. Og så har vi fået stillet spørgsmål også, af hvilken rolle guderne spiller i forbindelse med kaos og kosmos. Og vi har sagt, at kaos, det er fordi han er ødelæggeren. Han ødelægger jo mange ting. Men det er ikke en negativ forstand, fordi han går jo ind, og så går han til grunde for det, og får det til at opstå igen, som så er kosmos. Så det er sådan lidt begge dele. Ja. Var det ikke det, vi snakkede om? Jo. Han laver kaos først for at bringe kosmos bagefter. Ja, lige præcis. Ja. Og så har vi det der sammenlignet opfattelsen af guderne i de hinduistiske traditioner med gudsopfattelsen i de tre vestlige religioner. Altså i hinduismen så er deres guder, altså de er meget hellige og sådan noget der, og de har det sådan, de dyrker dem virkelig sådan nærmest sådan idolagtigt, og de afbilleder dem og sådan noget, og i forhold til for eksempel islam, hvor man ikke må afbillede dem, så har de i hvert fald ikke noget imod det her. Ja, derudover så er det sådan, de religionerne i Vesten, de er jo monoteistiske, hvor der er flere guder i hinduismen. Ja. Det var vist det. Det var vist det. Undskyld, vi kom op på 8,5 minutter i stedet for 5, men sådan er det. Ja. Farvel. Vi ses, Birgitte.